noget. Så det har jeg set rigtig meget frem til at få lov til at møde jer, og få lov til at dele noget af det, som betyder rigtig meget for mig, i mit hjerte, med jer både i aften og i morgen aften. Og temaet, som vi skal være sammen om de her 2 aftener, det har jo noget med Israel at gøre, og det fylder meget, fordi det er det, jeg arbejder med til hverdag. Jeg er stort set lige kommet hjem fra Israel for en uge siden, og vi har aftalt, at det bliver på den måde i aften, at først skal vi se på det vigtigste, og det er, har Bibelen noget at sige? Så det bliver bibelundervisning, og det er det, vi skal begynde med. Og så som Eva sagde, så synger vi en sang, og så vil jeg fortælle lidt, især nogle indtryk fra lige nu her, hvor jeg har været i Israel og mødt nogle mennesker, som har gjort et kæmpestort indtryk på mig. Især noget af det, de har oplevet de sidste 2 år. Så det bliver programmet, sådan som vi har delt det. Hvis man siger Israel til mennesker i Danmark lige nu, eller for 1 år siden, eller for 2 år siden, så tror jeg, at alle i Danmark får sådan en masse billeder af alt det, som vi har set i medierne. Forfærdelige billeder fra Gaza, forfærdelige ting fra Israel. Og jeg tror, at rigtig mange kristne har det sådan lidt vanskeligt med det. Hvad skal vi tænke om alt det, der er sket i Israel? Derfor lige godt 2 år siden, 7. oktober 2023, hvor der var det her store terrorangreb i Israel. Jeg skal sige lidt mere om det, sådan i anden afdeling. Det har forandret hele Mellemøsten. Det har forandret Israel. Israel i dag er et land, der er rigtig meget anderledes, end hvis vi gik 2 år og 1 måned tilbage. Det har også forandret hele Mellemøsten. Det har forandret Gaza. Det har forandret Libanon. Det har vendt op og ned på rigtig mange ting. Og der er godt nok heller ikke mange dage i de sidste 2 år, hvor Israel ikke er kommet frem på et eller andet tidspunkt i medierne, hvis man lukker op for TV-avisen eller sådan noget. Og jeg tror, der er rigtig mange kristne. Nej, jeg ved det, fordi jeg selv tænker sådan, og jeg har mødt rigtig mange, som undervejs i de her år har tænkt, har Bibelen noget at sige om det her? Er der en hjælp i Bibelen til os, som tror på Gud, som tror på Bibelen, og som tænker, hvad skal vi tænke om det, der sker i Mellemøsten lige nu? Har Bibelen noget at sige? Altså det korte og det lette svar, det er jo at sige ja. Og det er rigtigt. Jeg tror virkelig, Bibelen har noget at sige, som også kan hjælpe os til at forstå det, der sker. Jeg tror ikke, at vi lige kan slå op et eller andet sted i Bibelen, og så kan vi læse en forudsigelse af det der terrorangreb 7. oktober, eller af den krig, der kommer bagefter. Det tror jeg faktisk ikke, vi kan. Der er nogen, der prøver, og jeg synes ikke, det er helt vellykket. Men hvis vi ser på noget af det, Bibelen siger om Guds plan med Israel frem til Jesu genkomst, så tror jeg, at vi får hjælp til også at forstå det, der sker lige nu. Hvor hører det hjemme i Guds plan? Og det er det, vi skal prøve at se på i aften. I morgen aften, der skal vi så grave lidt mere ned i sådan noget af det, der kommer til at ske lige omkring Jesu genkomst. Hvad tænker Gud der at gøre med Israel? Men i aften, der skal vi prøve, altså hvis man skal sammenligne det med et eller andet, ikke også? Hvis man tager op i en helikopter. Jeg har godt nok ikke prøvet det mange gange i mit liv, men hvis man ikke har prøvet, så prøv at forestille, at man kommer lige op i en helikopter, ikke også? Det giver et helt andet perspektiv på Thisted, end når man som jeg kommer kørende ind her og er i tvivl om, hvor jeg skal parkere her, ikke også? Man er nødt til lige at stoppe op og kigge rundt om hjørnet og sådan, ikke også? Men op fra en helikopter, der får man et overblik, som man ikke får, når man er midt nede i tingene. Og nu i aften, der skal vi prøve at tage med Bibelen op, så at sige, i helikopteren. Og så prøve at få et overblik.
hvad er det, Gud har lagt for en plan for Israels folk? Og det helt store gevinst ved at gøre det på den måde, det er, at hvis vi ser på den plan, som Gud har lagt for Israel i Bibelen, hvad ser vi så? Så ser vi os selv. For vi er en del af den plan. Der er nogen, der tror, at der er nogle kristne, de er meget optaget af det med Israel, og det er sådan en hobby, de har, ikke også? Og så kan vi andre være optaget af alle mulige andre ting, ikke også? Men det er faktisk en alvorlig misforståelse, fordi når Bibelen taler om Israel, så taler den om, hvad Gud har tænkt for os. Det betyder noget for os. Så på én gang, så kan vi fra Bibelen få hjælp til at forholde os til det, der sker lige nu. Og samtidig så bliver det et stærkt budskab til os om, hvad Gud faktisk har planlagt for os. Og den kombination, synes jeg er meget stærk. Når man læser i Bibelen, jamen så nogle gange så taler Gud dybt personligt ind i mit liv, lige her og nu. Og jeg tror, mange af os, alle måske, kan skrive under på. Det har vi oplevet. Vi har selv prøvet det, ikke også? At Gud bruger Bibelen til at tale lige ind i mit liv. Andre gange, så tager Bibelen os med op i helikopteren og giver os ligesom det store vy. Og så opdager vi, hosa, det er vi også med. Så det er det, vi skal prøve at gøre nu. Hvad har Bibelen at sige om det, der sker i Israel? Og vi skal gå tilbage og så prøve at se på den store plan, Gud har lagt for Israel, og hvad det betyder for os. Og når vi går i gang med sådan noget, så er vi jo totalt afhængige af, altså vi skal læse nogle steder i Bibelen, ikke også? Og prøve at arbejde med det. Men vi er totalt afhængige af, at Jesus selv kommer og ved Helligånden taler det ind i vores hjerte. Ellers så bliver det bare noget teori. Og i bund og grund, så kan det faktisk være det samme, ikke også? Hvis vi virkelig skal høre, hvad Gud har at sige til os, så må han ved Helligånden tale det ind i vores hjerter. Og derfor er det ikke bare sådan, jo af ren tradition, at Eva begyndte med at bede, og at vi også skal bede nu. Det er faktisk, fordi vi har brug for det, for at Gud virkelig skal tale til os. Så lad os bede til Jesus, som er til stede iblandt os, om at han vil gøre det. Herre Jesus, tak for, at du er her. Vi ved det, fordi du aldrig har svigtet det løfte, du gav, om at du vil være der, hvor bare 2 af dit folk er til stede. Og vi er mange flere i aften, Herre. Tak for, at du er her med al din kærlighed, som vi allerede er blevet mindet om det. Og Jesus, nu har vi et kæmpe ønske og en bøn til dig, og der vil du vil lade Helligånden åbne både vores forstand, så vi forstår det, vi skal læse nu, men også vores hjerter, så vi kan tage det til os, og det bliver til trøst og opmuntring og vejledning for os. Giv os et glimt af din store plan, Jesus. Det beder vi om. Amen. Ja, vi har en hel bibel. Og i den her bibel, der er der et hav af sider, der handler om Israel. Stort set alle sammen. Ja, man skal faktisk lede godt, hvis man lige skal finde sådan et kapitel i Bibelen, som overhovedet ikke har noget som helst med Israel at gøre. Gamle Testament, det er nærmest umuligt. Og Nye Testament, det er godt nok også virkelig, virkelig, virkelig svært, ikke? Så hvor skal man starte, hvis vi skal se på Guds plan med Israel? Jeg tror, der er et sted, der er helt oplagt at starte. Og det er det første sted i Bibelen overhovedet, hvor Israels folk er nævnt. Nogle vil sige, at det er et kendt sted, for andre er det ikke et særligt kendt sted. Det er i første Mosebog, altså starten, den første bog i Bibelen, første Mosebog, kapitel 12. Og det er virkelig langt tilbage, ikke også? Det er bare 11 kapitler efter skabelsen, og det handler om Abraham. Men det er så langt tilbage i historien, at Abraham endnu ikke har fået navnet Abraham. Han skiftede navn undervejs. Han egentlig fra starten af, der hed han bare Abram. Og så skete der noget i hans liv, og så gav Gud ham et nyt navn. Ligesom vi møder det med rigtig mange andre mennesker i Bibelen, at Gud giver et nyt navn, når han begynder at arbejde
i mennesker. Ikke også? Og sådan var det med Abraham. Så vi er helt tilbage, da Abraham kun hed Abram. Og Abram, drengen Abram, han voksede op i en, og det tror jeg faktisk er noget, vi i hvert fald i Danmark, tror jeg, tit glemmer, men han var hedning. Han voksede op i en afgudstyrkende familie, fortæller Bibelen. Voksede op over i Mesopotamien, altså området, det vi i dag kalder, det meste af det Irak, sådan over i nærheden af Iran. Og der voksede han op i en familie, som dyrkede de guder, de nu havde i det område der. Og så sker der et eller andet. Og mærkeligt nok, så fortæller Bibelen også ikke, hvordan. Men vi kan bare se, Gud møder den her mand, der er vokset op i en hedningefamilie og dyrket afguder, og han kommer til tro på den sande Gud. Selvom hele hans familie og slægt har dyrket alle mulige mærkelige guder. Det er et af de punkter, hvor jeg tænker, altså jeg tror, vi skal være sammen med Abraham i evighed, ikke også? Så der bliver god tid til at stille op i køen der. Og jeg vil gerne være med i den kø, der vil spørge Abraham, jeg kan godt tænke mig lige at høre, hvordan i alverden kom du til tro på den ene sande Gud? Altså hans omvendelseshistorie, hans vidnesbyrd, ikke også? Det kunne jeg immervæk godt tænke mig at høre. Og jeg tror, vi får det at høre. Jeg tror, der bliver god tid i evighed til at høre Abrahams historie, ikke også? I Bibelen, der får vi den ikke. Men vi får at vide, at han kommer til tro på Gud. Og så kommer Gud til Abraham, og så siger han det, som vi skal læse nu. 1. Mosebog, kapitel 12, de første 3 vers. Og der er meget i de 3 vers. Vi skal ikke se på det hele, men vi skal lige se på noget af det vigtigste, for der kommer vi direkte ind i Guds plan med hele verden. Der står sådan her. Herren sagde til Abram, forlad dit land og din slægt og din fars hus og drag til det land, jeg vil vise dig. Jeg vil gøre dig til et stort folk og velsigne dig. Jeg vil gøre dit navn stort, og du skal være en velsignelse. Jeg vil velsigne dem, der velsigner dig, og den, der forbander dig, vil jeg forbande. I dig skal alle jordens slægter velsignes. Altså, det er kun 3 vers, men der står faktisk virkelig, virkelig mange ting. Så der var nok til en hel uge, eller et eller andet i den retning. Det tror jeg faktisk, det er. Men vi skal nøjes med at se på 3 ting i de her 3 vers. For det første, så skal vi se på det, der står her om et stort folk. Læg mærke til det i vers 2. Gud han siger, jeg vil gøre dig til et stort folk og velsigne dig. Prøv lige at lægge mærke til ordet folk der. Det er første gang i Bibelen, at Israel er nævnt. Det har ikke fået navn endnu. Navnet Israel, det kommer først 2 generationer senere. Ikke også? Her er vi på Abrahams tid, og vi ved, at Abraham blev far til Isak, det er de 3 patriarker, ikke også? Og Isak blev far til Jakob. Og Gud gav Jakob navnet Israel. Israel var egentlig navnet på en person, den 3. af patriarkerne. Og Jakob, ved vi, blev stamfar til Israels 12 stammer. Og derfor kaldte man Jakobs sønner og deres efterkommere for Israels folk. Fordi det var efterkommerne af Jakob, som Gud havde givet navnet Israel. Så navnet, det kommer først 2 generationer senere. Men her har vi selve folket nævnt for første gang i Bibelen. Og Gud, han siger, Abraham, du skal blive stamfar til et nyt, stort folk. Det er faktisk i sig selv voldsomt underligt. Det er jo underligt, fordi hvorfor skal vi her i kapitel 12 i Bibelen høre om et nyt folk? Altså jeg mener, skabelsen, den ligger altså tilbage, 11 kapitler tilbage, ikke også? Hvorfor lige pludselig snakke om et nyt folk? Det er underligt, og vi skal se på hvorfor. Men noget andet, der er underligt, det er jo, at stort set det eneste, vi ved om Abraham og Sara, det er, at de ikke kan få børn. Altså, der er ikke ret mange andre end lige Gud, der siger, hvis jeg nu vil starte et nyt stort folk, så starter jeg med et ægtepar, der ikke kan få børn. Altså, menneskeligt giver det jo ingen mening, vel? Og det bliver endnu værre, for efter at Gud har sagt det her til Abraham, Abraham, dig og Sara, I bliver stamforældre til et stort folk. Hvad sker der så? Ingenting. Der går 9 måneder, og Sara bliver ikke gravid. Og
og der går 1 år, og der går 2 år, og 5 år, og 10 år, og tiden går. Og til sidst er Sara og Abraham så gamle, så selvom de havde kunne få børn, så kan de i hvert fald ikke mere. Af ren alder. Abraham og Sara hører til dem, som der er rigtig mange mennesker af, også i dag, hvor det med ikke at kunne få et barn er en kæmpe sorg og belastning i ens liv, som kan være næsten ubærlig for dem, der oplever det godt. Og sådan var det for Abraham og Sara. Og så kommer Gud og siger, I skal blive stamforældre til et stort folk. Og der sker ingenting. Og der går rigtig mange år. Og først der mange år senere, så griber Gud ind og gør et under. Så Sara, som for det første ikke kunne blive gravid, og for det andet i hvert fald var blevet for gammel til at blive gravid, bliver gravid. Og jeg tror faktisk, vi har løsningen på, hvorfor gjorde Gud det på den måde. For prøv at lægge mærke til, hvad der står i det her bibelvers. Der står ikke det, som jeg har sagt flere gange nu her. Ikke også? Gud kommer ikke og siger til Abraham og Sara, I skal blive stamforældre til et stort folk. Det er faktisk ikke det, der står. Der står i vers 2, og prøv at lægge godt mærke til det, fordi Bibelen er her totalt præcis. Den siger, jeg vil gøre dig til et stort folk. Det ligger allerede i teksten her, at det folk, som Abraham og Sara bliver stamfædre til, først Isak, så Jakob, så Israels 12 stammer, det er et folk, Gud skaber. Mod naturens orden. Og for at vise, at det er ham alene, der står bag ved det her folk, i modsætning til alle andre folk på jorden, så vælger han ægtepar, der ikke kan få børn. Og for at alle skal fatte det, så venter han til, at de i hvert fald ikke kan få børn. Og så må det da være tydeligt for alle, at det her folk er skabt af Gud. Det er ikke så mærkeligt, at når vi læser længere hen i Gamle Testamente, så møder vi ret mange gange, at Israels folk omtaler Gud som min skaber. Eller min far. Og det kan vi også sige, ikke også? Gud er også vores skaber. Men de gør det også som folk. Israels folk er på en helt speciel måde blevet skabt af Gud. Han er så at sige deres far. Det var ham, der ville det. Ham, der gjorde det. Og uden at Gud havde grebet ind med et dobbelt under, ikke også, så er de ikke blevet til. Og det rejser selvfølgelig et kæmpe spørgsmål. Hvorfor i alverden gør Gud det? Der er så mange andre folk på jorden. Kunne han ikke bare bruge det af de andre folk? Det skal vi se på. Men hvis vi lige se på det næste, som Gud siger til Abraham, det er, at det er ikke kun folket, der skal blive nyt, men de skal også starte i et fuldstændig nyt landområde. Geografisk skal det også være nyt. Ikke? Han siger i vers 1, forlad dit land. Altså Abraham, det der land, hvor du voksede op, hvor hele din slægt er, nu skal du forlade det. Din fars hus, og så skal du drage til det land, jeg vil vise dig. Og Abraham kom ud på en kæmpe rejse. Først der fra Irak-området, så helt op mod nordvest, op til det allerøstligste Tyrkiet, og så derfra videre ned. Og så da han kom til det, vi i dag kalder Israels land, så sagde Gud, stop Abraham, det her. Det her. Det er det her land, jeg taler om. Det er her, I skal bo. Det folk, du skal blive til, det er her. Og så blev det til Israels land. Og igen så rejser spørgsmålet, hvorfor i alverden det? Altså, det er som om Gud han starter lidt forfra her i kapitel 12, efter vi allerede for 12 kapitler siden hørte om skabelsen, ikke også? Hvorfor gør Gud det? Og jeg tror, vi får svaret i de 3 vers, vi læste, nemlig i den sidste sætning i vers 3. For i den sidste sætning i vers 3, der står der, i dig skal alle jordens slægter velsignes. Det er en af de vigtigste sætninger i Bibelen. Ja, det mener jeg faktisk. Men vi skal prøve lige at se på det. Lad os begynde med det bagerste, med ordet velsigne. Hvad betyder det? Altså, jeg har børnebørn nu. Ikke?
Og de kommer tit og spørger om et eller andet, ikke også? Prøv at forestille jer sådan et barn på 5 år, der kommer og siger, det der ord henne i kirken, velsignelse, hvad betyder det egentlig? Altså, jeg tror, vi har jo alle sammen en fornemmelse af det, ikke også? Men det er faktisk svært at finde bare et ord, man kan sætte i stedet for. Og så kan man begynde på en lang forklaring, ikke også? Så en 5-årig har ikke altid lige tålmodighed til at høre på sådan en halv times foredrag om, hvad velsignelse betyder vel. Men vi har en fornemmelse af det. Vi ved det godt lidt. Det er i hvert fald noget, der er godt, og det er noget, Gud gør. Gud velsigner, det betyder, at han gør godt imod os, ikke også? Så vi ved godt, hvad ordet velsignelse betyder, selvom vi måske ikke lige kan finde et enkelt ord og forklare det med. Men hvis vi nu gør noget andet, hvis vi nu siger, vi er i kapitel 12 af Bibelen, ikke? Der er 11 kapitler bagude. Hvordan er ordet velsignelse brugt i de første 11 kapitler? Hvad betød ordet velsignelse, da Gud brugte det til Abraham i kapitel 12? Hvad var forhistorien på ordet velsignelse? Hvor er ordet velsignelse brugt i de første 11 kapitler? Det er det faktisk et par steder. Nogle bud? Der er et par steder. Der er så et sted, der er lidt specielt, fordi der er det brugt faktisk flere gange. Skabelsesberetningen. Lad os lige prøve at se på skabelsesberetningen. Og så lige gå tilbage til 1. Mosebog, kapitel 1 og 2, hvordan hele Bibelen begynder. Gud skaber verden, og det er jo virkelig gentagelser, ikke også? Altså Gud sagde, at tingene skulle blive til, og så blev de til, og så så der, at Gud så det, han havde skabt, altså ligesom så det efter i sømmene. Og så kommer godkendelsestemplet, det var godt, rigtig mange gange i skabelsesberetningen her, ikke også? Vi har det faktisk 7 gange i skabelsesberetningen. Altså i sig selv, så var det selvfølgelig godt, for det var Gud, der havde skabt det, ikke også? Men det er ligesom sådan en fabrik med luksusvarer, eller hvad skal man sige, en eller anden bil, et bilmærke fabrik, ikke også? De fremstiller en bil, og inden bilen forlader fabrikken og kommer ud på markedet, så skal den lige gå igennem et kontroleftersyn, så de er sikre på, at den virkelig, at den ikke har for mange fejl. Det er for dyrt, det ødelægger også imis for firmaet, hvis der kommer for mange sådan mandagsbiler ud af fabrikken, ikke også? Og sådan er det lidt med Gud. Han skaber, og så ser han det, ser det efter det, han har skabt, og så siger Gud, som ved alt, hvor er det godt. Han siger det om lyset, om jord og hav, og hele vejen ned. Og til sidst i kapitel 1, vers 31, der siger han det sådan sammenfattende. Gud så alt det, han havde skabt, og det var fantastisk godt. Jeg kan faktisk godt lide den gamle danske bibeloversættelse, den der snart er 100 år gammel, ikke også? Fordi der står, at det var så godt. Jeg kan godt forstå, at man har lavet det om i en moderne bibeloversættelse, ikke også? Men jeg synes faktisk, der får man lige den der fornemmelse af, det som man på den anden side af Storebælt vil sige, det var vildt godt, eller sådan et eller andet, ikke også? Det var en verden, der var totalt perfekt på alle måder. Det var et paradis. Ingen sygdom. Ingen menneskelige skavanker. Intet ondt. Det var den verden, vi alle sammen drømmer om. Sådan var det i starten, ikke også? Og det bruger Bibelen et andet ord om. Ordet velsignelse. 3 gange i skabelsesberetningen, der lyder det, at det her perfekte verden, Gud har skabt, den lægger han sin velsignelse ind over. Altså det var allerede godt. Så det er jo sådan, altså det er bare en måde at totalt, han har sagt, at det er jo ikke at overdrive, for det var sandt. Men altså, I kender udtrykket prikken over i'et, ikke også? Altså et i har allerede en prik. Prikken over i'et, det er sådan noget mærkeligt noget, fordi det er jo faktisk, hvis man skal tage det helt bogstaveligt, en ekstra prik, der hænger et eller andet sted op, ikke? Og sådan er det med ordet velsignelse i skabelsesberetningen. Den verden Gud skabte oprindeligt, og som han ville have, at vi mennesker skulle leve i. Det var godt nok en verden, der er anderledes end den, der er på TV2's nyheder i aften. Hvor vi hører om krig og jordskælv og økonomiske, altså alle mulige katastrofer. Ikke? Den verden Gud skabte, der var der ingen sygdom.
Der var ingen død. Der var intet ondt. Der var ingen brudte ægteskaber. Der var ingen psykiske problemer. Der var intet af alt det, som ødelægger menneskers liv og bliver til tunge byrder på os. Eller sagt med ét ord, det var velsignelse. Sådan beskriver Bibelen det. Og så ved vi godt, at det var det desværre ikke ved. Det var kun 2 kapitler. For i kapitel 3 i Bibelen går det totalt i stykker. Og ligesom kapitel 1 og 2, der er der nogle ord, der bliver gentaget og gentaget. Og Bibelens gentagelser skal vi lægge virkelig godt mærke til, fordi det er Bibelens måde at understrege på. Ikke? I kapitel 1 og 2 i Bibelen, der er det ordet godt og ordet velsignelse. I kapitel 3 i Bibelen, der er det et andet ord, der bliver gentaget. For første gang nogensinde er der noget, der bliver forbandet. Altså det modsatte af velsignelse. I kapitel 3, vers 14, hører vi, at slangen, Satan, bliver forbandet. Og så hører vi i vers 17, at det var ikke bare slangen, at det havde vi andre kunne leve med, ikke også? Men det er hele jorden, der kommer ind under forbandelse. Den verden, Gud havde skabt, fuldstændig perfekt og harmonisk til os, den går i stykker. Og jorden, selve den jord, som vi lever på, lever af, som er hele vores tilværelse, kommer ind under forbandelse. Nu har vi baggrunden for det Gud så kommer og siger til Abraham. Han siger, Abraham, nu skaber jeg dig til et nyt folk. Hvorfor? Fordi jeg vil have, at velsignelsen, paradiset, skal komme tilbage til jorden. Jeg vil ophæve syndefaldet. Prøv at lægge mærke til, hvad der står der i kapitel 12, som vi læste i det sidste vers, i den sidste sætning. Der står, i dig skal alle jordens slægter blive velsignet. Hvad betyder det, når Gud han siger, i dig, Abraham? Altså det er faktisk et meget mærkeligt udtryk, og på dansk giver det faktisk, det er ikke let at forstå, og det giver ikke rigtig god mening på dansk. Men det giver fantastisk god mening på hebraisk, som Bibelen er skrevet på. Fordi på hebraisk, der bruger man ordet i på en anden måde, end vi gør i Danmark. Man bruger nemlig ordet i til at angive det redskab, man gør et eller andet med. Altså, hvis vi på dansk, ikke også, så spiser vi med kniv og gaffel. Og man kan godt undre sig lidt over, det hedder med, fordi der er ikke meget samarbejde i det, vel? Altså, man graver haven med en spade. Altså, det er mig, der gør det. Ikke også? Men vi bruger på dansk ordet med. På hebraisk er det endnu mere underligt, der bruger man ordet i. Simpelthen. Og det betyder ikke inden i, eller sådan noget. Det betyder bare, det er det redskab, jeg bruger til at gøre det her med. Og så prøv at se, så giver det pludselig mening, hvad det er, der står her, ikke også? Når der står, i dig, Abraham, i det folk, du skal blive, så betyder det, Abraham, det folk, du skal blive til, det skal være mit redskab til at bringe den velsignelse, der engang var i paradiset, tilbage til jorden. Det er derfor, jeg skaber et nyt folk. Israels folk er det redskab, Gud vil bruge til at bringe velsignelse tilbage til jorden. Hvordan gør Gud det? Verden begyndte som paradis. Alt var godt. Alt. Totalt godt. Mellem mennesker og Gud. Altså, men de kunne se Gud. Mellem mennesker indbyrdes. Adam og Eva, det perfekte ægteskab. Det vi andre bare drømmer om, det havde de. Og
mellem mennesket og hele naturen omkring. Perfekt. Og inden i mennesket, der var ikke alt det, vi oplever, ikke også? Af indre kampe og frem og tilbage og fristelser, og vi kæmper imod, eller endda nogle gange psykisk, at vi ikke kan finde ud af, hvem vi selv er, ikke også? Det var der ikke. Det var harmonisk det hele. Og så går det hele i stykker ved syndefaldet. Og så kommer Gud lige efter syndefaldet i kapitel 12 og siger, jeg vil have, at de mennesker, jeg har skabt, skal leve i en perfekt verden. Så nu skaber jeg et folk på jorden, som jeg vil bruge som redskab til at gennemføre den plan. Og det gør han så ved at bruge Israels folk til at ændre de 2 grundlæggende ting, som er galt for os. For det første, så siger Bibelen, at hver eneste menneske, der har levet siden Adam og Eva, har været med til at ødelægge Guds skaberværk. Der er intet menneske, ingen af os, og jeg tror godt, vi ved det ikke også. Mange mennesker ved det faktisk godt. Jeg er ikke perfekt. Jeg har en drøm om, at min kone og mine børn kun skal se det gode i mig, ikke også? Men det kikser. Med vores ord og vores handlinger, der er vi med til at gøre, at den her verden ikke er perfekt. Og Bibelen siger, at problemet i det er, at Gud er vred. For han vil have en perfekt verden. Det var derfor, han skabte det sådan og kontrollerede det. Det var Guds vilje, at sådan skal det være. Og hvis vi er med til at ødelægge det, så er vi skyldige, medskyldige over for Gud. Der er et vers et sted i Johannes åbenbaring, jeg kan ikke lige huske, hvor det står, men hvor det står, den der ødelægger jorden, vil jeg ødelægge. Siger Gud. Det er et problem for os, ikke også? For vi er med til at ødelægge jorden. For vores nærmeste. Fordi syndefald er også en del af os. Derfor er vi skyldige over for Gud. Og hvad gør Gud ved det? Jo, han planlægger, at al den skyld, der ligger på os, den vil han lægge over på sin egen søn. Og lade ham bære det. Og dø på korset. Og hvordan kunne Guds søn komme til verden? Jo, det var det, han skulle bruge Israel til. Så skabte han Israels folk. Og så brugte han dem igennem hele Gamle Testamentet til at forberede, at Jesus skulle komme. Og så, da tiden var ene, så brugte han Israels folk til, at Jesus kom. Ikke også? Han brugte Maria i Israels folk, en af Abrahams efterkommere, til at føde Jesus. Han brugte disciplene, efterkommere af Abrahams folk, ikke også? Han brugte Jerusalem, lige præcis det land, som han havde givet Abraham. Han brugte fuldstændig Israels folk og Israels land til, at Jesus kunne komme. Og så bar Jesus vores skyld og døde for os. Han bar forbandelsen for os. Det er det første, han brugte Israel til. At sende Jesus. Det var Guds store plan. Det næste, han bruger Israel til, jamen, det er jo, at det ikke så at sige nok, at Jesus har båret vores skyld, fordi lidelsen er jo stadigvæk i verden. Også for os, der tror på Jesus. Altså, jeg kan jo bare lige kigge ud over forsamlingen her, så kan jeg se, hvor mange, der bruger briller, ligesom jeg selv gør, ikke også? Hvorfor bruger vi briller? Fordi der er noget galt med vores syn. Det var da ikke Guds mening. Gud skabte os som mennesker, der var perfekte. Med perfekt syn. Han så mennesker, og så sagde han, det er fantastisk, det er super godt. Altså, nogle af os bruger der også øreapparater, ikke også? Det er dobbelt galt. Og nogle af os har langt alvorlige sygdomme. Og når vi bliver ældre, så kommer alle skavankerne, ikke også?
Det var ikke Guds mening. Selv os, der tror på Jesus, bærer stadigvæk følgerne af syndefaldet. Og derfor siger Bibelen, at Jesus kom første gang for at bære vores skyld. Dø for os på korset. Men han kommer anden gang for at fjerne alt det onde fra verden. Og jeg har lige skrevet op her, at det første med, at Jesus dør for os, der får I kun henvisning. Galaterbrevet 3:13, og der er mange andre steder, der siger det samme. Ikke også? Hvordan Jesus døde for os, da han kom første gang. Men nu har vi set på starten af Bibelen. Lad os prøve at gå over og se, hvordan Bibelen slutter. Hen i Johannes åbenbaring, sidste bog i Bibelen, kapitel 22, det sidste kapitel i Bibelen. Der er der et fantastisk vers. Altså, jeg tror, jeg var ret gammel, inden jeg opdagede det, og jeg fatter ikke, hvordan mine gode, fromme forældre, hvorfor gjorde de mig aldrig opmærksom på det? Det er et vildt vers. Det er virkelig et fantastisk vers. De 2 sidste kapitler af Bibelen er jo meget specielle, fordi de handler om det hele ender med, når Jesus er kommet igen. I kapitel 19 og 20, der hører vi meget om Jesus, der kommer og opgør med alt det onde og den store dom. Og så i kapitel 21 og 22, der hører vi, hvordan verden bliver. En ny jord. En ny himmel. Det er det hele ender med. Og så får Johannes verdens mest fantastiske turistoplevelse, så at sige. I et syn lader Gud ham på forhånd gå rundt på den nye jord, der først kommer, når Jesus er kommet igen. Så slutter Johannes åbenbaring. Han kan godt forstå, at det hedder åbenbaring også, fordi det er godt nok, det er helt vildt. Johannes, han får lov til at se det, vi skal leve i, når vi tror på Jesus i evighed. Og så beskriver han det. Gud sætter en engel til at vise ham rundt. Og så står der sådan her i kapitel 22. Englen viste mig floden med livets vand. Så bliver det på den nye jord. Klar som krystal. Altså, det kan Limfjorden ikke leve op til. Altså, vi er tilbage i paradis her, ikke også? Klar som krystal. Den vælder ud fra Guds og lammets trone. Guds trone står igen på jorden. Gud bor på jorden, ligesom han gjorde i paradiset, i Edens have, ikke? Gud gik rundt og talte med Adam og Eva, og sådan sidst på eftermiddagen, når det ikke var for varmt, og de kunne se ham, og de kunne høre ham direkte. Hvor er Guds trone i dag? Ja, den står ikke her på jorden. Og vi ved fra Bibelen, hvor den er. Den er i himlen. Det er derfor, vi beder, Fader vor, du som er i himlen, i den usynlige verden. Men her er Guds trone kommet ned på jorden igen, ligesom i paradiset. Og så står der, i midten, med gaden på den ene side og floden på den anden, står livets træ. Det, som var i paradiset. Det er kommet tilbage. Som bærer frugt 12 gange. Hver måned giver det frugt, og træets blade tjener til lægedom for folkeslagene. Altså, der bliver aldrig nogen mere sygdom. Altså det er som sådan månedens vitaminpille, der holder alt sygdom væk. Det er jo et billede, ikke også? For al fremtid bliver der aldrig nogensinde mere nogen sygdom. Kære venner, lægerne skal omuddannes. De må finde noget andet at lave, fordi de bliver arbejdsløse. Der er ikke noget der, vel? Sammen med graverne og den slags. Altså, der er simpelthen ikke brug for det længere. I evighed. Og så kommer det her fantastiske vers i vers 3. Og prøv at høre, hvad der står. Og der skal ikke mere være nogen forbandelse. Kan I se, hvordan Bibelen hænger sammen? Fra først til sidst. Den begynder med et paradis, hvor der kun er velsignelse. Og det går i stykker i syndefaldet, i kapitel 3. Og så kommer hele historien om, hvordan Gud han bruger Israels folk her. Gennem det gamle testamente til at forberede, at Jesus skal komme. Så til at Jesus kommer, bruger han Israel, så at Jesus kan dø på korset og bære vores skyld. Og så fortsætter han med, gennem det Bibelen kalder de sidste tider, som er perioden fra Jesu første komme til hans genkomst,
gennem hele den periode, der bruger han stadigvæk Israels folk til at forberede, at Jesus kan komme igen. Og når Jesus kommer igen, så ender det med en ny jord. Og der er der ikke mere nogen forbandelse. Forbandelsen fra syndefaldet er ophævet for evigt. Kan I se? Det er Guds plan. Det var derfor, han skabte Israels folk. Ved at lade Abraham og Sara, der ikke kunne få børn, alligevel få Isak og Jakob og folk. For at kunne gennemføre den her plan, fordi Gud i sit hjerte vil have, at vi mennesker, som han elsker, en dag skal leve på en jord, der er befriet fra alt det onde. Det er Guds plan. Prøv lige at se, hvordan Bibelen hænger sammen, ikke? Der er nogen, der siger, at Bibelen er enormt kompliceret. Og hvis man har en god ven, som ikke kender Bibelen, som er fuldstændig fremmed for det godt, og så der kommer og spørger, hvad står der egentlig i Bibelen? Ja, så er der 2 tricks. Ikke? Den ene, der er, at man nøjes med den lille Bibel. Således elskede Gud verden, at han gav sin søn den enbårne, for at vi ikke kan få dig. Det er virkelig godt, ikke? Og så får man lige sagt noget af essensen. Den anden mulighed, det er, at man siger, Bibelen, det er let. Bibelen, det er 2 kapitler, der handler om en verden, der er ren velsignelse. Fuldstændig perfekt. Og så er der et hav af kapitler, der handler om den her verden under forbandelse. Og så slutter Bibelen med 2 kapitler, hvor velsignelsen er genoprettet, og forbandelsen er fjernet, og det bliver ved i evighed. Det er Bibelen. Det er Guds plan. Og Israel, det er det redskab, han bruger til at gennemføre den plan. Hvad betyder det? Lad os lige runde af med at se på, hvad det betyder for, hvad der skal ske med Israel. Hvad er Guds plan? Ja, altså vi ved godt, hvad Guds plan var her i Gamle Testamentet. Det var at bruge Israel til at forberede, at Jesus skulle komme. Ikke også? Judas stamme skulle være der, Davids familie skulle være der, Jerusalem skulle ligge der. Han brugte Israel til at gøre det klar til, at Jesus kom. Så det ved vi. Vi ved også på Nye Testamentets tid, hvordan han brugte Israel til, at Jesus faktisk blev født. Men hvordan bruger han Israel i de sidste tider, altså lige nu? Hvad er Guds plan med Israels folk frem mod Jesu genkomst, for at den her plan kan blive gennemført? Og det ved vi også, fordi det siger Bibelen. Og nu skal vi ikke gennemgå det, fordi så bliver det en helt ny bibeltime. Men jeg vil bare lige henvise til det, at i 5. Mosebog, kapitel 28-30, der giver Gud lige et blik over hele Israels historie. Og så siger han, i 3 perioder. Israels historie bliver sådan, at 5. Mosebog handler jo fra ørkenvandringen. Den er her, det er derfor det er brug, det også. Det er sådan, for lige at symbolisere ørkenen, ikke? Og så kommer Israels folk ind i landet, og det bliver nogle perioder, hvor de lever med Gud, og nogle perioder, hvor de svigter Gud. Sådan som vi kender det i Gamle Testamente. Og så siger Gud på forhånd, så kommer der en ny periode, hvor Israel bliver fordrevet rundt om i hele verden. Og det ved vi er sket, for der bor jøder rundt om i hele verden. Og sådan har det gjort det i de sidste 2.500 år. Jøder blev spredt mere og mere og mere og mere. Altså, selv til Danmark er der kommet jøder, ikke også? Selv i Aalborg var der en synagoge engang, og er der en jødisk gravplads. Hele verden, simpelthen. Men så siger Gud, men der kommer en 3. periode til sidst, i de sidste tider, inden verdens afslutning, hvor Israels folk skal komme hjem til deres land, og der skal komme en kæmpe bevægelse. Det vi oplever lige nu i vores tid, det er for første gang i 2.500 år, at jøder begyndte at strømme tilbage til landet. Det begyndte for 100 år siden, godt og vel 130 år siden. Og i dag bor næsten halvdelen af alle jøder i Israels land. Jeg har lige taget den her med,
Og jeg ved godt, man skal passe på med sådan noget, fordi der er nogen, der står af lige så snart det er sådan noget statistik og søjler og sådan noget der, ikke også? Men ved du hvad, jeg synes simpelthen, den er så stærk, så nu deler jeg den med jer. Den brune søjle, det er en søjle, der angiver, hvor mange jøder, der bor i hele verden. Den blå søjle, det angiver, hvor mange af dem, der bor i Israel. Altså Israels land. I år 1900, der boede der cirka godt 10 millioner jøder i hele verden, og der boede nogle ganske få i Israels land. Altså det er for 125 år siden. Så steg det frem til 1925, kan I se den blå søjle, det er ikke let at se. Den blev lidt større. 39, der var den lidt større igen, og antallet af jøder var nået op på cirka 16 millioner. Så ved vi Holocaust, ikke også? Mere end en tredjedel af alle jøder i verden blev slået ihjel. Det faldt med 6 millioner. I 1948, der var det steget lidt igen. Det havde været helt hernede, ikke også? Men nu er det steget lidt igen. Men prøv at se den blå søjle. Og så prøv at se den blå søjle i 80 og i 2000 og i 2014. Hvis jeg nu lige havde en med fra 2025, så ville den have været op på cirka halvdelen. Det er første gang nogensinde i 2.500 år, at så mange jøder bor i deres land. Og det sker lige nu. Og Bibelen siger, det vil ske til sidst i verdenshistorien, inden Jesus kommer igen. Gud vil samle dem i deres land, og så skal der komme en vækkelse, hvor de lærer Jesus at kende, og så kommer Jesus. Det er derfor, det der sker i Israel, er så utrolig vigtigt for os. Israel viser os, at Gud er i gang med at gennemføre hans store plan. Han er ved at samle dem i landet. Det er så småt begyndt, at de kommer til tro på Jesus. Og alt det viser os, at vi nærmer os det tidspunkt, hvor Jesus vil komme og opfylde det, han har lovet os. Nyskabe himmel og jord. Befri os fra al sygdom. Da Jesus døde på korset og bar smerten, der var det for at betale prisen for det. Hans tanke, det var at gennemføre den her plan, for at vi en dag skal leve i evighed sammen med ham på en ny jord. Israel, det er det redskab, han bruger. Også i dag. Det betyder ikke, at Israel er perfekt. Det var de heller ikke i Gamle Testamentet. Det var de godt nok heller ikke på Nye Testamentets tid, vel? Og det er de heller ikke i dag. Nogle tror, hvis man siger Israel, Guds udvalgte folk, så betyder det, at de er fejlfri eller sådan et eller andet. Ikke? Ej, det er der nok ikke så mange, der tror mere, men det er ikke rigtigt. Gud valgte også et ægtepar, som ikke kunne få børn, for at vise, at al æren for at gennemføre den her plan, det er hans. Derfor vælger han et redskab, der overhovedet ikke er perfekt. Israel er udvalgt af Gud. Ja, han har selv skabt det, fordi Gud elsker os. Og hans tanker om os er fremtid og håb. At vi en dag skal leve i den verden, han oprindeligt havde tænkt, vi skal leve. Væk med briller og høreapparater. Og alt det andet meget mere alvorligt. Væk med synd. Væk med død. Og så skal vi for evigt være sammen med Jesus. Det er Guds plan. Og det var derfor, han skabte Israels folk. I morgen aften, der skal vi se meget mere på, hvad skal der så ske med Israel henne til sidst, der i forbindelse med Jesu genkomst. I aften, der kom vi op i helikopteren, og det er virkelig, altså det er hele verdenshistorien, ikke også? Bibelens helikopter, der ligger hele verdenshistorien. Og det virkelig stærke budskab i det her til os, det er, så meget elsker Gud hver enkelt af os. Det her, det er det, han vil give os. Det her, det er det, Jesus betalte, da han døde på korset. Jeg tror, at rigtig mange mennesker i Danmark, også i Thisted, i virkeligheden længes efter det her budskab. De ved det bare ikke. Vi ved det. Det er det håb, han har genfødt os til. Så lad os dele det budskab.
med endnu flere mennesker. Og lad os tage det til os selv. Også når verden i nyhederne bryder sammen, eller hvis vores eget liv bryder sammen. Også den dag, vi skal dø, det bliver midlertidigt. For Gud har den her plan, og Jesus har betalt prisen. Ja. Tusind tak for det, Ole. Nu synger vi foran Gud. For himlens trone får han Gud, der træder frem og beder for mig. Han som blev kærlighedens bud, som gennem døden banede vej. Den navn er skrevet i hans hånd, mit navn er skrevet med hans blod. Og det jeg gjorde Gud imod, og det jeg gjorde Gud imod. Men når min indre skyld for mig bliver mørke og fortvivlelser, der ser jeg op og ser, at jeg endnu har fuld befrielse. For det en syndfri frelser led, en syndig sjæl nu regnes fri, og Gud i sin retfærdighed mig ser, som var jeg Kristus lig. Mig ser, som var jeg Kristus lig. Så løft dit øje, se ham der, den evige retfærdighed. Et uforanderligt jeg er, en dyb fuldkommen kærlighed. Den om min sjæl kan dræne fri, så er der ikke mørke mere, så er min død med lidt forbi. En himmel foran mig jeg ser, en himmel foran mig jeg ser. Så har du ordet igen, Ole. Altså, det er et hårdt program, I er kommet til her, fordi jeg har faktisk fået nogle minutter igen her i anden afdeling også. Men trods jeg har hørt, at der kommer kaffe på et eller andet tidspunkt. Så jeg håber, det går. I ved godt, det er langt hårdere at være dem, der skal sidde og lytte, end at være den, der skal stå og sige noget, ikke også? Og det kan jeg bevise. Fordi jeg tror ikke, at I til alle de møder og gudstjenester, I har været til, nogensinde har set taleren stå og falde i søvn. Det modsatte, kan jeg jo sige, det er sket, ikke også? Så det må jo bevise, at det er langt hårdere ved dem, der sidder nede på stolene, og så og skal lytte, end at være den, der skal sige noget, ikke? Jeg håber, at vi lige kan få
Den her, den ser mærkelig ud. Nej, ja, nu virker den der, men hvordan skifter jeg den? Jeg tror, det kræver en eksperthjælp her. Det skal nok komme, håber jeg. Jamen, fantastisk. Yes. Ja, jeg har fortalt, at jeg kom hjem fra Israel for en uge siden, og jeg har været i Israel 4 gange. Jeg var faktisk i Israel 7. oktober og oplevede det, der skete der, og har været dernede 4 gange senere. Og jeg vil gerne dele lidt af det, der har gjort rigtig, rigtig meget indtryk på mig de sidste 2 år fra Israel. Og baggrunden for det er jo, at jamen, der sker nogle ting i Israel, men nedenunder, der tror jeg, at det er Gud, der er ved at gøre klar til Jesu genkomst. Det er derfor, Israels folk er kommet hjem. Men der er enormt store lidelser, og det er der både i Israel, og det er der hos naboerne i Gaza og i Libanon især. 7. oktober for 2 år siden, i 2023, bliver en af de der milepæle i verdenshistorien. Hvis ellers verden står længe nok, og der skal skrives historiebøger om det, så bliver den dag en dag, som kommer til at stå i historiebøgerne. Fordi Mellemøsten forandrer sig fuldstændig den dag. Selve terrorangrebet, det ved vi jo, og vi har hørt det mange gange, ikke? Også omkring 5.000 terrorister og andre fra Gaza, der trængte igennem hegnet på rigtig, rigtig mange steder. Det hegn, der var grænsehegnet mellem Israel og Gaza, og trængte ind i Israel. Der blev sendt omkring 4.700 raketter fra Gaza mod Israel. Og rigtig mange blev selvfølgelig skudt ned, men der var også rigtig mange, der ramte huse i Israel. Også sårede og dræbte folk, og folk, der fik ødelagt deres huse. Fordi altså 4.700 raketter, det er altså virkelig, virkelig mange. Og så ved vi jo, at da den dag og de første par dage efter blev dræbt omkring 1.200 mennesker i Israel, der blev taget 251 gidsler. Parentesen er ikke rigtig længere, jeg har glemt at rette den. I dag er der jo alle levende gidsler kommet tilbage, og der er 8 af de 251 tilbage. Og så det, der jo har gjort især stærkt indtryk, det er jo beretningerne fra den dag, 7. oktober, om grusomheder, om hvad det var, der skete der. Og dagen 7. oktober blev jo en dag, som satte gang i en krig, selvfølgelig først mellem Israel og Hamas i Gaza, og så bredte det sig til Libanon, og så var der også angreb fra både Syrien og Irak, og Houthierne helt nede i Yemen, selvom det ligger langt bort i stand fra Israel, ikke også, har også sendt raketter og missiler og droner mod Israel. Og her i juni, i sommer, var der 12 dages krig mellem Israel og Iran. Så det er sådan en stor del af Mellemøsten, der har været involveret i det her. Og jeg skal fortælle jer lidt om forholdene i Israel, sådan som jeg har oplevet det lige nu. Men jeg har lyst til allerførst lige at vise det her billede. Jeg håber, I kan se det, selvom det ikke er så stort. Jeg tog det i foråret, der var Israel, og det er taget fra grænsen mellem Israel og Libanon ind i Libanon. Og det er et sted, hvor jeg har været før, og der har altså ligget en by der, en landsby, helt ud til grænsen i Libanon. Og nu er der, som I kan se, simpelthen intet tilbage.
Mens vi sad der er sådan en høj på den israelske side, så man har god udsigt ind i Libanon, ikke også? Og mens vi sad der kom en bil kørende, og nogle mennesker stod ud og begyndte at rode rundt i ruinerne, ikke? Sandsynligvis jo nogen, der har boet der og skulle se, om der var noget tilbage, ikke? Så lidelsen i Libanon og i Gaza, det er det, vi hører mest om i Danmark, er helt enormt stor. Der er altså virkelig, virkelig mange mennesker, der har mistet alt, og også mistet familiemedlemmer. Det er der i Libanon, det er der i Gaza, og det er der også i Israel. Og jeg har lyst til at fortælle jer bare lige lidt om nogle af de mennesker, som jeg har mødt lige nu her, de sidste par uger, hvor jeg har været i Israel. Og jeg vil sige, Israel i dag er, som jeg sagde, da vi startede i aften, ikke også, et på mange måder helt andet land, end det var for 2 år og en måned siden. Selvfølgelig er der meget, altså lige når man går rundt i byen, forretningerne ligger de samme steder, og busserne kører, som de plejer, og sådan på overfladen, så ligner det selvfølgelig sig selv, ikke også? Men lige så snart man snakker med mennesker, så opdager man, det her land, det bliver aldrig nogensinde mere det samme. Lige meget hvem man snakker med, så er der sorg og traumer, og alle kender nogen, som er blevet slået ihjel, eller er blevet taget som gidsler. I ordet Israel, som jeg arbejder for, der har vi et hus oppe ved Genesarets sø, og en af de gange, jeg har været dernede, der havde vi lige inviteret naboen ind på en kop kaffe, ikke også, ham og hans kone, sådan et ældre ægtepar, ikke også, og mens vi sad der ved sofabordet og drak kaffe, ikke, så lige pludselig så siger manden sådan lidt ud af det blå, ja, min svigersøn blev jo også dræbt 7. oktober. Og så er lige pludselig ikke teori længere, ikke også, så hvad skal jeg lige sige her til sådan en mand, ikke? Og sådan er det overalt. Alle kender nogle af de der gidsler, alle har hørt om det her, det fylder bare alt. Og i dag er Israel et folk, hvor rigtig mange har traumer, og faktisk har brug for psykologhjælp. Og sådan er det også hos nabolandene. I ordet Israel, der valgte vi allerede ret kort tid efter 7. oktober at lave en indsamling til en af de kibbutzer nede ved grænsen til Gaza, som er blevet virkelig hårdt ramt. Der boede omkring 800 mennesker i den kibbutz, og jeg har jo nu mødt og snakket med en hel del af dem, der var der den morgen, 7. oktober, og af den kibbutz blev 64 beboere dræbt den dag. Og nogle af dem blev desværre dræbt på helt bestialske viser. Og det var børn, og det var mænd, og det var gamle mennesker, rigtig gamle mennesker, og rigtig mange blev taget som gidsler fra den her kibbutz. Og jeg var dernede nu her for godt en uge siden og besøgte dem igen, og den her gang mødte jeg et par mennesker, jeg ikke havde mødt før, blandt andet en dame, som viste os rundt. Det billede, der er her, det er et af de huse, hvor der boede et ungt par 7. oktober, som ikke overlevede. Og huset står sådan her. Billedet er taget for en uge siden, da jeg var der. Står der fuldstændig smadret, brændt ned, hærget, fuldstændig som det var efter den morgen der. Og sådan er det hele kibbutzen der. Den her gang, der gik jeg rundt med en, som vi har været i kontakt med før, men så også en kvinde, som bor i kibbutzen, som jeg ikke har mødt før. Og nu er der gået 2 år, og det vil sige, de fortællinger, som de fortalte, var ikke sådan, første gang vi var der var det meget af de der virkelig grusomheder og dybt blodige og ting. Altså, der er historier, som jeg ikke engang har fortalt min kone derhjemme, fordi man kan simpelthen ikke gengive det, ikke? Men den her gang var det lidt anderledes, fordi vi gik rundt med den her dame, hun er midt i 50'erne, og hun fortalte sådan, hvad skal jeg sige, små ting, der ikke kommer i avisen, men som måske satte sig mindst lige så stærkt i mit sind. Og hun fortalte om sin gamle mor på 83 år, nu er hun 85. Hun er egentlig fra Marokko, jøde fra Marokko, men for mange år siden kommet til Israel, og har boet i den her kibbutz, og jeg har været inde i hendes hus her for godt en uge siden.
Og den her gamle dame på 83 år, der boede alene med sin lille hund, som skørt nok hed Choco, og det betyder altså chokolade på hebraisk. Jeg ved ikke, det er noget af et hundenavn. Det er ikke mig, der har fundet på det. Men hun boede der alene med sin lille hund i det der hus, ikke? Og der om morgenen den 7. oktober, så altså alle kender jo alle. Det er jo sådan en lille bitte samfund, ikke også, hvor alle kender alle, og rigtig mange er i familie og sådan noget, ikke også. Og den vej, hun bor på, som jeg har gået hen af nu her, ikke også, der sad hun jo med sin telefon om morgenen, der var raketalarm, raketterne regnede ned over dem, og hun sad med sin telefon, og så var hun jo i kontakt med alle naboerne. Ved I, hvad der sker? Hvor er I henne? Har I det godt? Sker der noget, ikke? Og så har hun fortalt, hvordan at hun jo så kunne på den der telefonkontakt, hun havde med dem, høre, hvordan at terroristerne startede i den anden ende af vejen, og så gik de ind i et hus og myrdede, og efterhånden blev telefonen tavs. Og hun kunne jo bare sidde der i sit hus og følge med. De kommer tættere og tættere på mig. 83 år. Var sikker på, at hun skulle slås ihjel. Og så sker der det, som under normale omstændigheder ville være en katastrofe, at en af raketterne fra Gaza rammer lige ned i hendes hus. Og giver hende selvfølgelig et kæmpe chok. Og jeg har lige stået og set kæmpe hul. Den gik lige direkte ned gennem taget, og lige ned i det værelse, der lå foran hendes lille beskyttelsesrum. Alle huse i Israel har et beskyttelsesrum, og det havde hendes hus også, og det var derinde, hun sad. Ikke også? Alt strøm var gået, og til sidst havde hun heller ikke strøm på sin telefon. Og så står raketten ned der og smadrer alt i det rum. Alting væltede, og altså loftet, der er simpelthen sådan et kæmpestort hul. Nu har de lagt en plade over, for at det ikke skal regne ned, ikke også? Men man kan se de her metal ting, så der normalt går igennem loftet, ikke også? Og så betongen, der bare styrtede ned i det hus der, ikke? Og det, der jo normalt er en kæmpe katastrofe, og som, altså forestil jer lige sådan en 83-årig dame der, hun var i forvejen helt op, fordi hun mistede kontakt med flere og flere af sine naboer, og så kommer der en raket, der lander midt i hendes hus, ikke? Men det var faktisk det, der reddede hendes liv. For da terroristerne kom ind i hendes hus, og hun kunne høre dem, hun kunne også forstå, hvad de sagde, fordi hun var fra Marokko og forstod arabisk. Så hun kunne høre dem, forstå, hvad de sagde, og de kommer ind, og så ser de det her fuldstændig smadrede rum, hvor det hele bare ligger hulter til bulter, og beskyttelsesrummet inde bagved. Og så gad de ikke gøre noget. Og så gik de videre til næste hus. Og der sad den 83-årige dame inde. Fuldstændig mørke. Hendes hund var forsvundet, fordi den var væk på grund af raketangreb og alt det, der skete. Og hendes telefon var død. Hun havde ikke meget at drikke. Hun turde ikke gå ud, fordi hun vidste ikke, hvornår terroristerne var der. Og ved I, hvor længe hun sad der? 35 timer. Til søndag eftermiddag. Det skete meget tidligt lørdag morgen, ikke? Til søndag eftermiddag. Og da så endelig kom israelske soldater, kampen i den her kibbutz varede frem til onsdag faktisk. Så hun bor i den del af kibbutzen, og de ret hurtigt kom til. Søndag efter, ret hurtigt, 35 timer. Det er altså længe at sidde og være bange for sit liv og tro, at man bliver slået ihjel, ikke? Da de så endelig kom, så turde hun ikke lukke op. For hun var sikker på, at det var terrorister, der bare talte hebraisk, for at hun skulle lukke op, ikke også? Så de måtte gøre alt muligt for at overbevise hende om, at de var altså israelske soldater nu, og de skulle altså nok hjælpe hende væk og få hende til at flygte fra kibbutzen, hvor der stadigvæk var skudkampe og skuddueller, ikke også? Og til sidst så lukkede den her 83-årige dame op, og så opdagede, at det var israelske soldater, der stod udenfor. Og altså, hun er jo sådan en gammel bedstemor, ikke? Ved I, hvad det første var, hun sagde, da hun kom ud? Derfor soldaterne fortalte. Hun kom ud i det der rum, hvor alt var smadret af raketten, ikke? Og så stod de tre soldater, der kom lige fra kamp og skulle fortsætte med at finde terrorister og kæmpe imod dem, ikke? Og hendes første ord, det var, altså, skal jeg ikke finde småkage og lave en kop kaffe til jer? Altså, så er man en gammel bedstemor, der virkelig ved, hvad der skal til, ikke også? De skulle ikke lige have nogen kaffe på det tidspunkt, det var midt i krigen. De skulle bare have en hurtigst mulig væk, og så kørte de sikkerhed på et hotel.
hun er stadigvæk ikke hjemme i sit hus. Det står tomt. Jeg har været der for nogle uger siden. Jeg har set billeder af hende, og hendes datter har fortalt historien. Det er jo ikke en historie, der kommer i medierne, vel? Det er jo ikke en historie, den giver ingen overskrifter. Der er ingen journalister, der tager sådan en historie der, vel? Men på mig, der blev den til et kæmpe, hvad skal jeg sige, det er et menneske, der har oplevet nogle ting, hun aldrig nogensinde i livet kommer sig over. Hun er skilt fra sin mand. Hendes mand blev dræbt den morgen. Hendes søsters mand blev dræbt den morgen i kibbutzen. Og altså i alt 64. Der blev dræbt, jeg tror det var omkring 20 soldater under kampene i den kibbutz. Der blev dræbt over 80 mennesker. Alene i hendes gader. Det lille bitte landbrugssamfund, ikke? Når jeg fortæller det, så er det for at give jer et lille indtryk. Det er bare ét menneske. Der er millioner af dem på den palæstinensiske side og på den israelske side. Og når man snakker med nogle mennesker, der har oplevet det, jamen så bliver det tydeligt, at vi i Vesten, vi er jo for længst kommet videre. Altså 7. oktober, det ligger rigtig langt tilbage, ikke? Også det er 2 år siden, der er et vildt af mand. Det er gået lidt i glemmebogen i Danmark. Men det er det ikke i Israel. Og rigtig meget af det, Israel bliver kritiseret for nu, det tror jeg, fordi man har glemt det her. Den frygt, som den morgen kom ind i de fleste israelers liv, den er der stadigvæk. Og det er rigtig meget baggrunden for det, der sker. Den morgen førte til katastrofer for palæstinensere i uendelig grad, og for israelere i uendelig grad. Den førte også til en masse andre ting, og jeg tror, jeg vil sige lidt mere om det måske i morgen. Men jeg vil slutte af med det her. Da jeg tog hjem fra Israel i søndags for en uge siden, der sad jeg i et fly, og ved siden af mig sad der et israelsk ægtepar, jeg ikke kendte, et par gamle mennesker. De skulle på familiebesøg i Sverige, men de skulle lige have de fløj til København, og de skulle lige have et par dage i København, ikke? Og vi snakkede lidt sammen, og de spurgte, hvad jeg havde lavet i Israel. Jeg fortalte lidt om det arbejde, vi gør, og at vi gerne vil vise kærlighed til Israel og sådan noget. Og så tænker jeg altså simpelthen nødt til lige at forberede dem lidt, at når de lander i København, så vil de se masser af palæstinensiske flag, og de vil måske også møde nogen, der overfuser dem og skælder ud på dem, hvis de finder ud af, at de er israelere. Så jeg sagde til dem, at de måtte jo altså lige være lidt forberedt på, at i København kan man godt nok som israeler møde ubehageligheder i øjeblikket, ikke? Og manden han sagde, ja, men vi ved det jo godt, vi har jo hørt lidt om det. Og så sagde jeg til dem, men så er det enormt vigtigt, at I husker på, at der er også nogen i Israel. Der er også nogen i Danmark. Også nogle kristne, ikke kun jøder, som stadigvæk elsker Israels folk. Og tror, at Gud har en plan for jer. Og så blev den gamle dame, der sad sådan, hun sad der, og så manden og der, så blev hun sådan fuldstændig rørt. Og så strakte hun lige sin arm ud, sådan, og så greb hun mig lige i armen. Og så hun sådan, altså jeg vil næsten sige med tårer i øjnene, og så sagde hun, tak for det. Og der tænkte jeg, vi kristne i Danmark, vi har en opgave. At opmuntre. Og det vi allermest kan gøre, det er at bede. Også for de palæstinensere, der lider. Også for de israelere, der har fået ødelagt deres liv de sidste 2 år. Det er vores opgave. For det har kostet dem dyrt at være Guds redskab, for at Gud kan gennemføre den plan, han har lagt af kærlighed til os. Ja, det var det, jeg gerne vil sige til jer i aften. Jeg skal dele noget mere i morgen aften. Men tak for jeres enorme store tålmodighed, og jeg har lagt nogle bøger, nogle blade nede bagved. Det når jeg ikke at sige noget, men det må I selv kigge dernede. Bladene er gratis. Bøgerne er desværre ikke gratis, men der står, hvad de koster, hvis I vil læse noget mere. Tag et blad med hjem af Ordet Israels blad. De er kvitterfrit. Man kan også abonnere, det kan I se dernede. Og så har jeg brugt lige til minuttet, Eva. Beklager.